Скидання за бокової лінії виконуватиме Олександр Мартинюк. У другому таймі поки що без забитих м'ячів. Зараз яка помилка від Кампуша. Кампуш віддає на хід партнеру. Може бути вихід віч-навіч. І рахунок все-таки стає 3-0. 9-й номер у складі Вайле відзначається голом. Футболіст, про якого насправді не дуже хотілося би згадувати. Це Герман Онукха. Справа в тому, що паспорт цей форвард має країни-терористки. У першій частині сезону він став одним з найкращих бомбардирів данської суперліги, забив 7 м'ячів і забиває він також після виходу на заміну.
Bet-ligaen i næste sæson. Det er jo ikke et hold, vi er vant til at se på det niveau. Spændende at se, hvad det får af betydning for klubben fra Nordens Paris. Ja, de er... Det er vel... Skal vi lige se her, det er i hvert fald tæt på, at Lukas, som vi lige har kritiseret lidt for de manglende mål her, der giver han et modsvar. Ja. En dobbeltchance. Bundgaard tydeligvis ikke tilfreds med, at der ikke bliver begået eller fløjtet for et frispark. Det gør der altså ikke. Han får lov at afslutte i 2 omgange. Det var nok. Ja, og endelig, altså, de har behov for, at deres 9 år scorer, at det ikke kun er de 2 kanter her. Typisk også Vejle, de kommer op og skaber ubalance. Fremragende aflevering, fremragende kommet foran. Og nu er den der aflevering, og det ser han. Og så føler han. Ja, der er plads til Hamza, og god bold udad. Hvis han lige kunne få den med første gang i Kirkegaard, men det er stadigvæk en mulig chance, den her. Onuka sparker den ind. Christian Kirkegaard sætter Onuka op til en kasse. Og ham her, han har ikke savnet mål, siden han er kommet hjem. Han har scoret 5 af dem. Og Vejle Boldklub kommer i gang med det, som de har savnet. Scorende mål. Og måske endda også vinde en fodboldkamp. Han får det til at se nemt ud, Onuka. Det er selvfølgelig også et forkølet forsvarsspil af Vadstrup. Det bliver lidt for nemt for Onuka. Til Fremad Amager. Han skal lige have fundet målformen igen. Ret speciel rute, han har taget fra Randers. Et smut over Portugal. Nej! Imens jeg sidder og snakker om Markus Mølbergaard, så er det altså angriber nede i den anden ende, der lige pludselig står fri til et indlæg, som vi lige har kritiseret Vejle for, at det indlægsspil, det har været skidt, men der er en grund til, at de bliver ved med at smide den ind over, fordi at ham her, hvis han bare får det rigtige indlæg, så scorer han jo, og det fik han her, og nu kan, wow, et mål. Ja, han får serveret den, og det er også det, vi ser her. Retningen ud til Albonos, der virkelig bare kan lave de indlæg, som man plejer. Ikke for mange touch, og lægger han altså lige i hovedet. Velkoff. Frem imod Mokolli. Får lov. Indlægget ind mod Onuka. Sartolai samler op og sparker selv. Onuka får en gave serveret af Nikolaj Fry, der ikke kan holde den. Og det ændrer alt i det her oprykningsspil. Det ændrer det hele. Og det er bare sådan en, man ikke må indkassere. Al den der selvtillid, vi lige snakkede om, jamen den bliver piftet ud af Sønderjyske her. For det er sådan en personlig fejl, som... Au. En dårlig clearing af Wikström, der skal luft under den bold. Den kommer simpelthen ikke langt nok ud af feltet. Som vi også ser her. Den ligger altså lige i fødderne. Lige godt en time spillet her på Tinshaw Park. Og nu har German Onuka muligheden for at bringe Vejle i front. Og det gør han stensikkert. German Onuka tilbage fra Vejle efter lejrophold i Israel. Og her scorer han sit andet sæsonmål for Vejle Boldklub. Ja, det er iskøligt og stensikkert sparket ind af German Onuka. Hans bare anden start i de her 4 kampe, han har været med i. Det er jo favorit, der har haft en fremragende præstation, der styrer midtbanen derinde. Det er også godt lavet, Albon også. Lad den køre til Kirkegaard. Bosolatis kommer med på hans venstre. Ind i banen, hvor Drame ligger. Og så kommer der som en comeback-kasse til Onuka. Og den kan han måske ikke helt se sig ud af, Prytz, fordi den der repost, den bliver ikke køn at se igen for ham. 4-0 på Vejle Stadion, og skal vi være helt ærlige, så er det jo ikke et mål for lidt, fordi de har haft chancerne til meget, meget mere end 4-0, men nu begynder det at ramme nogle cifre, hvor det er, det er nok et meget fair billede på kamp. Ja, Onuka er der tilbage på i Nordic Bet-ligaen her.
Lopta i briljantna reakcija Samošnjikova. Kako to lako rade fudbaleri u crvenim dresovima. Još da je bio vispren. To sada greši, evo prilike Onuha i gol. Evo pogotka, 3-1, 86. minut. Uporni German Onuha uspeva da savlada Oparina. I da smanji vodstvo Jeniseja, umjesto da bude 4-0, sada je 3-1. Fudbal je uvek takav, kad propustite svoju priliku, mora da usledi kazna, prvi gol za Germana Onuhu. Да, именно так. Пенальти Онуха исполнять будет. 11-метровый удар, гол, 1-1. Ну, вот так вот, да. Два абсолютно не очень понятных игровых эпизода, которые в итоге привели к назначению пенальти в те и в другие ворота. Оба пенальти в итоге были реализованы. Счет 1-1 и серия замен аж 6 штук сразу у Рубина. Марат Апшатцев точно сейчас появится на поле. Кирилл Климов, Степан Суриков, Георгий Зотов, Иван Савицкий и Михаил Стрельник, да, Самошников. Со стороны фланга, да. Здорово, Лёш, здорово. Две стороны. Хорошо, забилом. Браво, Лов! Браво, Лов! Гера! Хорош! Давай, бери, играем, играем! Начинай, Ера! Двигай, двигай! Ванюша! Ера, есть! Осторожно, игру откройте! Олег есть! Браво, Ера! Блядь, да не спешите, начинай! Подожди, говорю, блядь! Правда, ты бы его, наверное, снял. Бери, бери мяч, играешь, играешь! Выбивал. Блокировал. 50 минут. Давай, давай, играем еще! Давайте, давайте, мужики, играем! В центре, повнимательнее, поближе друг к другу! Поближе, не надо по одному игроку бегать! Мяч!